er kun en enkelt og meget kort sag for Tjæreborg, så derfor får du den og bagefter en paranormal. Mandag den 9. september 1985 gik Sten Johansen amok, da han med sine bare hænder kvalte sin 58-årige onkel Lykke Thomsen på Tjæreborg Stationsvej 17 i Tjæreborg nær Esbjerg. Offret havde kaldt gerningsmandens mor for luder. Og det var altså det, som satte ham af til at gøre den her handling. Kort efter blev Sten Johansen anholdt af politiet og sigtet for drab. Og så til den paranormale. Tilbage i 2009 var min daværende kæreste på vej tilbage fra en biltur og stoppet ved en populær donutcafé for at få en kaffe. Mens vi ventede i kø, kiggede vi begge to hinanden og havde den mest forurolige følelse af, at vi på en eller anden måde var under angreb. Alarmklokkerne begyndte bogstaveligt talt at gå i gang i mit hoved, og jeg kunne se, at hun følte det samme. Da jeg ser mig omkring, bemærker jeg en middelalderen blond kvinde og hendes to sønner, der virkede ens i alder. Sønnerne havde blond krøllet hår med hasselfarvede øjne, begge meget normalt klædt og intet ud over det sædvanlige, bortset fra, at de alle stirrede på os og smilede på en meget ondskabsfuld og hadefuld måde. Vi fortsatte med at vente i kø, og jeg kigger igen derover. Nu fik de så alle tre øjenkontakt med mig, og de sad bare og grinede og fnisede. Det var ret uhyggeligt. Min kæreste, der var ret berygtet for at pege folk ud som værende uhøflige, blev bare også rigtig ubehageligt til mode. Og denne her gang sagde hun ikke noget til dem. Energien i rummet føltes sådan ret undertrykt, som om der ikke var mere ilt tilbage. Ingen andre herinde synes at bemærke dem, bortset fra os. Og moren og hendes to sønner synes at have stillet sig ind på os. Altså lagde alt deres opmærksomhed over på os, og vi var nu pænt skræmte over dem. Jeg forstår til dags dato ikke, hvordan en mor og to drenge kan udsende sådan en undertrykkende energi. Var de besatte? Var de dæmoner? Havde de en eller anden form for overnaturlig kraft? Og hvorfor havde de bare lige tunet sig ind på os? Der skete heldigvis ikke mere, men hvad nu hvis, at vi var blevet? Hvad havde deres intention så været? Hvem var de her folk? Og hvorfor kunne vi føle dem? Ja, det må man så sige, det var en ret ulækker oplevelse. Har du prøvet noget lignende, så send mig endelig historien.